Så er det action, drenge. Så optager vi. Nu skal vi helt stille, børn. Jeg har så meget lyst til at kaste den her på dig. Det er nu far, han leger. Mit navn er Toivo Martinez. Det er filmen om mit eksamensprojekt til Visuel HF. Min opgave. At gøre en kemiopgave simpel, visuel og let fordøjelig. En normal kemiopgave kan godt være en hård ned at knække. Så med pennen som et våben drog jeg i krig med en notorisk forvirrende forsøgsvejledning. Det startede alt sammen med en søvnig vintermorgen i det gamle kemilokale. Vi skulle udføre særlig mange forsøg den morgen, og vi skulle skrive alle vores observationer ned til hvert enkelt forsøg. Jeg tog mine notater som sædvanligt. Nitrogen, oxygen, 10 ml demineral vand, omrørt, indtil at jeg blev træt af det. Og så kom jeg i tanke om noget. Hey, jeg er jo visuel. Jeg skulle forestille og kunne lide at tegne og sådan noget. Det kunne være, jeg skulle prøve det. Så jeg begyndte nu at tage mine notater sådan her. Det viste sig, at mine notater med tegninger var langt mere overskuelige end alt andet lort. Og dagen efter var det kun det enkelte forsøg, jeg havde tegnet, der stadig stod tilbage i min hukommelse. Da symbolet havde klæbet sig fast, mens alle de andre forsøg, dem havde jeg sådan ret hurtigt glemt. Jeg tror på, at alle kan få gavn af simple symboler og tegninger, til at kunne forstå information og til at kunne huske den. De skal ikke nødvendigvis erstatte al tekst og tal. De skal bare putte nogle billeder på, det man sidder og læser. Et billede, der kan hjælpe en med at huske teksten. Den skulle laves til 3 grupper af testpersoner, der skulle kigge opgaverne igennem og fortælle mig, hvad de forstod og huskede. Den første gruppe fik den normale tekstversion. Anden gruppe fik tegningerne. Den tredje gruppe fik begge. Det optog jeg så med kamera, og her er det så. 2. Y, kemi på B-niveau. Jeg hedder Ole. Og jeg hedder Siro. I læste den opgave med billeder og symboler og sådan noget. Ja. Mm-hmm. Hvad synes I om det? Jamen, man fik en bedre forståelse af selve forsøgene, og også hvordan de her molekyleformer ser ud, og hvordan de ligesom foregår. Og især også forsøgsbeskrivelsen, hvordan man skulle udføre forsøget. Det var meget godt illustreret, at man kunne se, hvordan det skulle foregå, i stedet for bare at læse det. Også hvis man ikke lige forstår, hvad en substitution er, så kan man sige, at det er noget, der bliver byttet om. Var der noget ved opgaven, der var lidt svært at forstå? Okay. Hvad synes I om så billederne sådan i sig selv? De var sjove i hvert fald, nogle af dem. Altså jeg vil også sige, det giver en mere lyst til at læse det. Man forstår det. Man får billederne i hovedet, hvordan man skal gøre og sådan. Ja, meget, meget mere lyst til at se, og det næste, hvis der kommer noget nede på siden, så skal man læse videre. Yeah. Og også det, at det er så klart illustreret, at man kan tydeligt se, hvad der foregår. Hvad synes I om den sådan, stil, den er blevet tegnet i? Eller sådan den måde, det er blevet tegnet på, tegningerne? Det er i hvert fald gennemført hele vejen igennem, kan man sige. At stilen er holdt hele vejen igennem. Ja, det bliver vel tegnet på samme måde det hele, selvom når det er det samme, så man ikke ligesom tager fejl af, hvad det er. Ja. Meget af det ligner noget, den er bare sådan tegnet i hånden. Hvor altså for eksempel buede, streger og sådan lidt, altså sådan lidt tjusket på en måde, ikke? Eller sådan lidt, som om man lige har skitset op. Hvad synes I om den måde, at det ser ud på det? Jeg synes, det er helt fint, fordi det ligner som en, der nærmest lige har stået og når han har lavet det, så lige
skitseret ned, hvad han egentlig har gjort. Eller måske, at han bare har tegnet det i første forsøg, og så er det, Og så er det været for godt. Mm. Det kunne godt være. Mm. Ja, sådan lidt. Jeg forestiller mig i hvert fald en eller anden fysiker, der står, og så tegner han det lige ned, mens han står og laver det, ikke? Og det er rigtig fint, synes jeg. Hvordan vil I have det, hvis at jeres næste opgave kommer til at se ud på samme måde? Det vil hjælpe mig meget i hvert fald. Jeg tror også, det vil hjælpe mig i hvert fald. Så kunne man i hvert fald se, og man kunne også huske det, tror jeg bedre, Ja. at hvad man skulle gøre. I stedet for, at der står, så skal du gøre det og det og det. Så kan man huske det på de billeder, hvad man så skal gøre. I stedet for, hvad der burde ske. Og det er også rigtig fint teoriafsnit. Med hvad der sker. Når ved substitutionen. Ja. Så jeg tror helt klart bedre, jeg kan huske det på den måde. Det kan jeg kun være enig i. Okay. Kunne I have tænkt jer, at det så ud på en anden måde? At det er for eksempel lidt mere fysikbog-agtigt? Den her for eksempel forhold til en fysikbogs billeder. Hvad så? De to versus hinanden. Nå, nej, så er det her da helt klart det bedste. Ja. vil Okay. jeg vil sige. Hvorfor det? Fordi de er mere livagtige og På en måde mere beskrivende også, vil jeg sige. Mm. Men forstår det bedre. ja, en fysikbog er det meget sådan rent, og det er kun lige det, der er, og Ja. der er lidt pjask her, når der plumper noget i, og sådan, at der er lidt mere lidt mere beskrivende, som Sida sagde. Ja. Fedt. Ja, jeg tror ikke, jeg lige kan finde på mere at spørge om. Okay, Er der noget, I vil sige? gode tegninger. Tak. Det ved jeg ikke. Tak. Ja. Vil I prøve at sige jeres navn? Jeg hedder Ditte. Og jeg hedder Nana. Jeg hedder Ole. Og jeg hedder Sigrid. Okay, den er vist god. Melissa. Christine. Jeg vil gerne snakke med jer her nu igen, for at høre, hvor meget I kan huske af opgaven. Ja. Så vil I prøve bare sådan fælles og fortælle mig, hvad I kan huske? Ja. Det var, jeg kan huske, der var 3 trin, vi skulle igennem. Jeg sådan 3 små forsøg. Ja. Og den første var det der med lyset. Ja. Øh, Ej, hvor er det svært, når jeg ikke lægge. Jamen, vi skulle jo lave substitution. Jeg kan ikke huske, hvad der var den slags. Heptan, som blandet med demineraliseret vand. Og hvor vi så... Jamen, hvad hed den? Hvad Hvad det var for en substitution? Det var en... Kvantitativ? Ej, jeg kan ikke huske det. Nej. Okay. Skidt med det. Det er substitution. Hvor der er noget, der bliver byttet rundt. Ja. Jeg kan ikke huske så meget af teorien. Nej, det kan jeg heller ikke huske. Det er mest sådan forsøget. Ja. Men jeg kan ikke huske, hvor meget der blev tilsat og sådan noget. Heller ikke. Kan I huske, hvad formålet med forsøget var? Jeg kan ikke huske, hvad det hed. Nej, det kan jeg heller ikke. Nej, det ved jeg ikke. Jo, det var noget med, at vi skulle blande demineraliseret vand og heptan. Og så skulle vi ryste Prop. først. Så skulle der prop på, og så Nå, skulle ja. den rystes. Ja, og så skulle vi se, hvilke faser de hver især delte sig ind i. Og så, så vejede vi det. Altså så skulle der vejes. Og så skulle der brom i. Og så skulle vi se, hvor det... Og brum havde blandet Ja. sig i hvilken fag. Ja. Og så vejede vi det igen. Og så... Hvad så? Så skulle den ind i lyset. Nå ja, så skulle den egentlig det der lys ting tut. Så skulle den ind i projektoren, og så skulle man ryste den i, hvor meget var det? 10... Det gik for
i noget tid. Og så Også- puttede man den så i en skilletragt, hvor man skilte de 2 faser ad, heptan og vand. Og så skulle du putte en prop på heptan, og så skulle du tage pH'en af vandet og putte en katalysator til, som var benoftalin. Er det rigtigt nok? Og så skulle vi titrere det med en base. Skulle der noget salpetersyre i, og så tilsatte man AG NO3 for at se, for at påvise, om der var brun i blandingen. Og så bagefter skulle man så tage den anden, heptanfasen, tage 10 ml, blande med 10 ml demineraliseret vand, og hvad var det så? Jeg kan ikke huske det. Så skulle du også tage pH'en af det, og tilsætte AG NO3. Det, jeg kan huske af det. Det var da ikke særlig meget. Jeg kan ikke huske det sidste. Det var ret vildt, så meget du husker. Jeg husker bedre med billeder. Det synes Okay, ja. Så det synes jeg var rart. Ellers, den anden kunne jeg slet ikke huske, den med skrift. Det var så svært at vide. Nej. Hvad med dig? Altså, jeg kan også bedre lide det med billeder. Det er lidt nemmere at huske. Så når jeg skal prøve at huske det, så tænker jeg bare på de der billeder. Fotografisk godt, Ja. så det er bare... Men ja, den der tekst der, det synes jeg ikke, jeg kan huske noget af. Nej, okay. Men jeg kan huske, I nævnte, at I godt kunne lide dem sammen, som sådan et sæt. Ja. Ja, Det var også lidt nemmere, så man lige fik alle detaljerne med, ja, når man læste den. ja. Men jeg tror sagtens, at man bare kunne lave forsøget for billederne fint. Og så læse øvelsesvejledningen bagefter, som, ja, bare for at få det uddybet. For at finde ud af, hvad man har lavet. Ja. Det kan man godt sige. Okay. Må jeg prøve at spørge jer, hvad for nogle sådan billeder, der kommer op i hovedet på jer, når I tænker på da I læste det igennem? Det er jo nok det der med ham der, den sure lærer, der stod med pegefinger. Og jeg kan også huske de der reagensglas, de også tegner på en speciel måde. Ja, og substitutionen, hvor der er 2, der bliver byttet om. Ja, og noget med et hjerte og et eller andet, der elskede noget. Og, sådan nogle sjove tegninger. Kan I huske, hvad det var med læreren? Det var giftigt, eller sådan noget, var det ikke? Jo. Det var brun. Nå, ja, det var ikke. Hvad synes I om de her billeder? Forstår I, eller de her 3 kan I faktisk tage? Hvor god mening giver det? Jeg synes, det giver meget god mening. Altså, der står, hvad du putter i, Ja. og du så tager en prop på og ryster det, og skiller det ad. Ja, og så er det nemt at se, hvad det er. Du hører ikke engang teksten, for man kan se det. Okay. Hvad med den måde, jeg tegner det her billede på? Kan I se, hvad der sker? Vi tager pH og titrerer med NaOH. Ikke? Jo. De her 2. Sjov. Ja, det er sjovt tegnet. Kreativt. Ja. Okay, I kan godt se, hvad der sker her. Ja, at det ikke er godt for hjernen. Okay, tusind tak. Jeg tror, jeg vil give jer fri til nu. Super.